Romerriget var et enormt rige, som har haft meget betydning for det samfund, vi kender i dag. Romerriget er ikke kun kendt for dets kolossale størrelse, men også dens vedligeholdelse. Romerriget var et rige, der oplevede en stor ekspansion gennem sin tid. Det voksede ud fra Roms centrum og endte med at dække hele det sydlige del af Europa, England, det nordlige Afrika og Lille Asien. Romerriget blev delt op i det vestromerske rige og det østromerske rige i omkring år 400 efter Kristus, og det var kun det vestromerske rige, som varede ved. Omkring 600 begyndte det også at miste sin størrelse til det, vi kender som Italien i dag. Romerriget siges at blive grundlagt i 753 f.Kr. af Romulus og Remus. De kæmpede for at få titlen som Roms første kejser, og det endte med, at Romulus kunne bryste sig med titlen. Efter kongerne blev afsat, blev ordet et skældsord. Den nye styreform er nu et aristokratisk republik. Romerne var inddelt i to klasser: plebejerne, underklassen og patricierne med medfødte privilegier. Efter Rom havde overtaget de latinske forbundsfæller, tog Romerrigets ekspansion hurtigt fart. Rom i Mellemrepublikken var præget af militarisme, hvor der var ære i at vinde jord og slaver. Dermed fulgte elitens kappestrid om prestige til, at mange forbundsfæller blev overvundet. Romerriget forerobrede store lande som Grækenland, Nordafrika og Spanien. De bliver provinser, der skal betale skat til Rom. Der opstår større forskelle mellem klasserne, fordi skatten fra provinserne kun gik til eliterne, og dermed opstod der store sociale spændinger. Det var altså Rom, byens elite, der havde magten. De sociale spændinger i 131 førte til en lang krise på cirka 100 år, som var præget af militarisme. Sulla, en romersk hærleder, var et eksempel på, at man med en stor og loyal nok hær kunne vinde indenrigspolitiske opgør. Romerne gik ind for republikansk styre, men riget var egentlig styret af tremandsregeringen, en alliance mellem Pompeius, Crassus og Caesar, også kaldet det første triumvirat. Der var masser af borgerkrig mellem Pompeius og Caesar, hvilket endte i, at Caesar stod som sejrsherre og diktator af Rom. Han blev kort efter myrdet af senatet. Anden triumvirat bestod af Octavian og Marcus Antonius, og egentlig også Lepidus, men han var ikke en stor faktor. Octavian sejrede og blev enehersker af Rom, og det var slutningen på republikken. Octavian nægtede kejsertitlen og beholdte nogle af de republikanske institutioner. Det var bare en illusion, for der var egentlig stadig kejserdømme, men nu var senatet glade. Kejserdømmet var arveligt, og hvis man ikke havde en søn, adopterede man bare en. Efter Octavian var Romerriget under det såkaldte Julisk-Claudiske dynasti. Det var en krisetid med nogle inkompetente kejsere. Tiden efter denne blev kaldt Pax Romana, en stabil tid med vækst. Dette blev selvfølgelig efterfulgt af flere borgerkrige. Ekspansionen medførte, at de yderste provinser var for langt væk, når borgerne skulle have hjælp af hæren. Borgerne søgte hjælp hos lokale stormænd. Kejseren var derfor ikke længere tilknyttet til Rom, og Rom var ikke længere det unikke centrum, som det før havde været. Og kejseren oprettede et firmandsvælde, så de kunne administrere det store imperium. Det sluttede 20 år efter i endnu en borgerkrig, hvor riget blev delt i øst og vest. Kort sagt var det østlige rige, som fik fremgang og var det bevaret, mens det vestromerske rige brød sammen. Folkevandringen gik fra øst til vest, fra de tilbagestående landbrugsområder til de civiliserede Romerriget. For romerske borgere så folkevandringen ud som verdens undergang, og for de indvandrende folk var det deres fødsel som kulturfolk. Der blev presset hårdt på de romerske grænser fra alle sider. Frankerne rykkede allerede i 200-tallet tættere på de romerske grænser. Vestgoterne blev tvunget ind i Romerriget af hunnerne fra Rusland. Vestgoterne havde slået sig ned omkring Donau i starten, men da hunnerne kom, drev de frem på flugt. I midten af 500 kom der også pres ovenfra.
Langobarderne erobrede landet i Norditalien, og den byzantinske kejser erobrede de nordlige kystområder. På fastlandet var der eneste folkefærd, der overlevede alle disse kriger og tumult. Frankerne, den eneste vestromerske kejser, blev afsat i 476 efter vores tidsregning, hvorefter Romeriet levede videre i det. Men traditionen betegner det byzantinske rige. De kristne blev set som forrædere, fordi de ikke tilbad de romerske guder. Kejser Domitian beordrede forfølgelser af de kristne, fordi de ikke ville deltage i kejsertilbedelsen, og kristen medlemskab blev straffet med døden. Alligevel voksede antallet af kristne i Romeriet, og man vidste ikke, hvad man skulle gøre med dem. Kejserne blev ved med at kæmpe for at afskaffe kristendom og alle dens medlemmer, indtil år 324, hvor den kristne kejser Konstantin den Store fik al magten for sig selv. Kristendommen var ikke længere forbudt, og den blev set som en af de faste religioner i Romeriet. I 391 forbød kejser Theodosius dyrkelse af de hedenske guder. 3 år efter gjorde han kristendommen til det romerske imperiums eneste tilladte religion. Kilden er en beretning, diskussion om Roms forfatning med udgangspunkt i en kritik af nogle græske forfattere. Polyb levede mellem 200 til 118 før vores tidsregning og kom til Rom i 167 før vores tidsregning, så den er nok skrevet mellem 167 og 118. Den er oprindeligt skrevet af Polyb, græsk politiker og forfatter, men kilden er senere oversat til dansk af Johannes Forchhammer. Kilden er nok ment til at være skrevet til kritikerne af den romerske forfatning. Og vi ved med denne kilde, at der har været kritik af den romerske forfatning. Polyb er tilhænger af den romerske forfatning og dens naturlige udfoldning, men kilden er forholdsvis obligatorisk og meget lidt tendentiøs. Kilden Varro om slaver i landbruget er skrevet omkring 35 før Kristus af Varro. Kilden er senere brugt i Jesper Carlsen og Hanne Løbholms bog Slaver i Romeriet, som er skrevet i 1981. Varro har skrevet kilden i Rom, og kilden er skrevet til de slaveejere, eller man kan også kalde det for godsejere. Siden Varro fortæller bare om, hvordan kan godsejere have en god samarbejde med slaver, har kilden ingen tendens. Dermed indeholder kilden heller ikke en bestemt holdning eller synspunkt. Kilden Augustus Vespasian er skrevet om Octavius Augustus. I denne kilde skrives der om mange af de ting, som Augustus har været igennem i hans liv, og alle de gode gerninger, som han har gjort. Man får et større indblik på tingene, når man ser dem fra en kejsers perspektiv. Eftersom Augustus skriver om sig selv, kan kilden være meget tendentiøs, og det er muligt, at han vælger at sætte sig selv i bedre lys, end han egentlig er. Men eftersom at det også skal være troværdigt, kan det være, at han ikke kan ændre så meget på sandheden, som han ellers gerne vil. Det skal Stier give os et indblik på, hvad folket i Romeriet fik at vide om Augustus. Den blev skrevet lige før hans død, cirka år 14. Den er blevet skrevet, så folket kan læse om hans bedrifter. Formålet for denne tekst var at sætte Augustus i godt lys for folket, eftersom hans gode gerninger er skrevet ned, så andre kan se hans storhed. Denne kilde er en vejledning fra Quintus, der skal hjælpe hans lillebror Marcus med at komme til magten i Rom. Kilden er skrevet i år 64 før Kristus af Quintus Cicero til Marcus Cicero. Den er senere blevet oversat til dansk Knud Helles i 1987. Vi ved, at denne kilde nok ikke er blevet forskruet, da Quintus gerne vil hjælpe sin bror Marcus til magten i Romeriet, og Quintus må derfor skrive tingene som de er. Det belyses, at brødrene kommer fra en slægt, som er på vej frem, og det skal bruges til at føre ham frem i valgkampen.
Vi kan trække ud fra denne kilde, at det nok ikke har været nemt at komme til magt, hvis man ikke har haft en slægt med høj rang. Rom har blandt andet, som Polyb skriver, håndteret deres ekspansion ved at være fleksible med deres styreformer og regelændring, som vi også ser i dag ved valg om reformer på f.eks. Christiansborg. De har også vist sig at have haft en yderst god arkitektur og infrastruktur, der har været meget holdbart. Som vi ser i Timgade, har romerne været struktureret og omhyggelige omkring deres infrastruktur, hvilket man også ser overalt i verden i dag. Eftersom det romerske rige har fyldt så meget i Europa, så har det været med til at sprede kristendom, der nu er en af de største religioner i verden.